Det første man ser, når man tænder telefonen, er, at der ikke længere er nogen sorte bar i toppen og i bunden. Kamera-appen er blevet flyttet en lille smule, og i toppen og i bunden i midten har vi nogle genveje til Control Center og Notification Center. For at få adgang til telefonen, slader man bare til siden, som man altid har gjort, og efter en lille animation kan man se det nye interface med den nye dock-ikonerne og hele layoutet. Hvis man kigger i bunden af telefonen, kan man se den nye dock. Hvis vi går videre til toppen, kan man se batteriindikatoren, og i den anden side har vi vores signalbar, som er skiftet fra streger til prikker. Beskeder-appen er ikke lige så længere så glossy, som den var før. Vores foto-app viser ikke længere et billede af en rigtig blomst, og kameraet har fået et billede af et rigtigt kamera, og ikke bare en linse. Kort-appen skulle rent faktisk vise det sted, hvor Apples nye hovedbygning skal ligge. Og vores vejr-app, den er bare en sky og en sol. Uret, det er en lille smule interessant, fordi der bevæger den lille viser sig rent faktisk, som vi kan se, hvis man zoomer lidt tættere på. Så kan vi se, at den kører og bevæger sig. Hvis vi går videre til den næste app, det er lommeregneren, den er helt flad. Jeg tror, det er det fladeste ikon, vi finder i iOS 7. Så har vi vores indstillinger og App Store. Og i bunden har vi vores telefon, mail og Safari-app, som også er helt uden noget gloss og er meget flad. Hvis vi bladrer videre til næste side, kan vi heroppe se vores iTunes Store, som er den samme app, ligesom i App Store, uden gloss eller noget som helst. Hvis vi går et skridt videre, får vi nu en gennemgang også, hvordan mapperne kommer til at se ud. De er ikke som før, hvor de bare åbner. Hvis vi for eksempel klikker på den, så kan man se, at den zoomer helt ud. Og så har vi sådan en 3x3 række, i stedet for før, hvor man havde lidt flere rækker. Men det er anderledes her, så man kan slide fra side til side, så man kan have flere ikoner i mapperne. Hvilket er meget smart jo. Hvis vi starter heroppe fra en ende af, så har vi kalenderen. Så har vi vores noter. Der er ikke længere en god notesblok. Og reminder-appen, der ikke har noget falsk glæde eller andet. Bladkiosken, der er fri fra træ og ser noget kønnere ud, og endelig kan lægges i en mappe. Så har vi vores passbook, der ligner sig selv. Og FaceTime. Kompas-appen er ændret drastisk. Det samme med værdipapirerne. Og vores memoer. Hvis vi går et skridt videre, så har vi vores video-app til at starte med. Den er igen uden for meget glossy. Det samme med musik-appen, den ligner sig selv uden gloss. Game Center, den er helt anderledes. Der er de her bobler, der er meget gennemgående. Og så har vi vores kontakt-app som den sidste Apple-app. Det næste jeg vil vise jer er jo 7 af bund- og topmenuerne i de forskellige apps. Til det her har jeg valgt 3 apps. Den første er beskeder, uret og Safari. Hvis vi starter med at gå ind i beskeder, kan vi her i toppen se, der har vi en komponer-knap, et emne, som jeg har valgt at kalde det, og vores rediger-knap. Lige under dem har vi vores søgefelt, og under søgefeltet, der har vi alle vores beskeder. Hvis vi går videre ind til uret, der kan vi her se, at vi har både en top- og en bundmenu. Oppe i toppen, der har vi vores plus, komponer-knap igen. Så har vi vores emne. Og en rediger-knap. Og i bunden, der kan vi se den her rene hvide linje, som er gennemgående tema i iOS 7. Hvor vi har nogle menuvalg, der bare står for sig selv i forskellige farver. Det kommer lidt an på, hvilken apps man er inde i. Her i uret, hvilket tilfælde, der er det røde knapper for eksempel. Hvis du kommer ind i App Store, så kan de være blå eller grønne, eller en helt anden farve. Men de er altså ikke brugt op i knapper, ligesom de var i gamle dage. Det er bare de her rene, hvide, flade linjer. Hvis vi går videre til Safari, kan vi også se her et helt anderledes interface. I toppen har vi vores søgefelt, og i bunden igen den rene hvide linje med forskellige menuvalg.
I iOS 7 er der ikke længere nogen kasser rundt omkring de forskellige knapper. Hvis vi går ind i vores beskeder-app, kan vi her i toppen af beskederne i menuen se vores komponer-knap, hvor der heller ikke længere er nogen kasse omkring. Der er bare selve ikonet. Hvis vi går ind i beskeden, kan vi i toppen også se en beskedknap, eller tilbage til beskeder, og vores kontaktknap. Heller ikke her er der kasser om nogle af dem. Der er bare en pil, og så teksten. Hvis vi bevæger os ud på hjemskærmen, kan vi her også se under appsene, der er også noget tyndere skrift. Og det samme gør sig gældende, hvis vi prøver at gå ud på låsskærmen, hvor hvis vi kigger på uret, så kan man tydeligt se en tyndere skrifttype. Hvis vi går tilbage til beskeder-appen og går ind i beskeden, der kan man også her se både på beskederne og også faktisk på tastaturet, der er også den her meget tynde skrifttype, som når man har vendt sig til det, faktisk gør det lidt lettere at læse beskederne, og så ser det også noget kønnere ud. Hvis vi starter med beskeder-appen, kan man her se, som før, vores komponer-knap, vores emne og vores rediger-knap. Under dem er vores søgefelt, og under det selve beskeden. I beskederne kan man her se, at selve layoutet på beskederne er lavet om. Der er heller ikke den her glossy effekt på mere. Det er bare farve og så tekst. I bunden har vi vores rediger-knap, send-knap og tekstfelt. Hvis man kigger sådan på selve beskederne, der kan man se, når man bevæger sig op og ned, der er sådan en bounce-effekt. Det har der ikke været før. Hvis vi tager et kig på det nye tastatur, kan vi se igen, det har også de her meget tynde skrifttyper, hvilket jeg synes gør det noget kønnere at se på, og så også faktisk lettere at skrive. Hvis vi klikker på kameraet, der får vi igen, der kan man se nogle nye menuvalg her, eller menuvalgene er ikke nye, men udseende på dem er det igen de her hvide, rene linjer, bare med tekst. En ny funktion i iOS 7 er, at man kan slide til den ene side for at komme tilbage til det, man lavede før. I det her tilfælde beskederne. For at slette en besked, der slider man bare til venstre, så kan man slette. Hvis vi går ind i beskeden igen. Der er ikke længere nogen rediger-knap, så man kan enten holde nede på en besked, så kan man kopiere, eller man kan trykke på mere. Og så kan man vælge forskellige beskeder, hvis vi skal have de her 3 beskeder og sende videre. Så kan vi enten slette dem, eller vi kan sende dem videre. Klik på send videre-knappen, så får vi et nyt interface frem, hvor vi har en annullere-knap, en plus-knap, så vi kan tilføje nogle personer, og vores send-knap. Vi annullerer. Oppe øverst har vi vores kontaktknap, hvor vi kan vælge at ringe til personen, vi kan facetime dem, eller vi kan vise info. Hvis vi prøver at klikke på at vise info, kan man også her se, hvordan de nye kontaktformularer ser ud. Der også er noget anderledes, men igen bare skrift, rene linjer, og ikke noget med store tykke knapper eller noget som helst. Hvis vi prøver at lave en ny besked, og på vores komponer-knap, får vi det samme interface frem, som da vi vil lave eller videresende en besked. Og så kan man bare skrive, hvad man vil sende til, og så skrive beskeden og trykke send. Og hvis man er lidt hurtig, så kan man heroppe i toppen se, at der kører sådan en lille bitte tynd bar, som viser, at beskeden er ved at blive sendt eller er sendt. Og igen, slide til venstre for at slette beskeden. Hvis vi går videre til vores foto-app, kan vi her også se et nyt interface. Vi kan starte med vores fotos, vores fælles og album. I toppen har vi også her vores vælg, vores minder og samlinger. Her kan vi se, for eksempel, jeg har været i Den Gamle By og i Vejle, hvor man kan se de forskellige begivenheder. Sådan Apple prøver at lave en lidt bedre oversigt over, hvor man har været hen, hvor ens billeder er blevet taget, siden man har jo geotagging i kameraet i dag. Her der kan man for eksempel se mine samlinger, for eksempel Aarhus og Vejle.
Hvis man zoomer ud til år, så kan man se alle de forskellige år, hvor billederne er taget. Og hvis man holder en finger nede på en af billederne, så kan man få sådan en lille preview, så man ikke behøver at gå helt ind. Hvis vi klikker videre til fælles, der kan man se alle ens fotostreams, alle de delte fotostreams, man har lavet, og dem man selvfølgelig har bare private. En ny knap, det er aktivitet. Der kan man ligesom på Facebook se alle ens billeder, der er blevet uploadet, hvor folk kan kommentere på dem, og der har man sådan en lille stream. Hvis vi går ind i album, der er det typiske, hvor man har sin kamerarulle, sin fotostream, og ellers bare sine billeder, hele rækken dernede af, hvad man har valgt af albums i iTunes. Til sidst har vi videoer, ansigter og panoramafotos, og selvfølgelig Instagram til dem, der bruger det. Den næste er rækken af vores kamera-app, der også her har fået et helt anderledes interface, der næsten ikke har noget interface. I toppen der har vi vores kameraknap, vores flash, og i bunden der har vi nogle fotofiltre, så har vi vores lille preview og vores udløser. Her i bunden der kan man så se de forskellige videomodes eller kameramode man kan vælge imellem. Hvis man slider til siden, så kan man vælge video, foto, man kan vælge kvadrat til f.eks. Instagram, og som sidst så kan man vælge panorama, så man kan få en helt lille ud af, hvis man har en lidt livlig fantasi. Hvis vi kører tilbage til almindelige fotos, der kan man her for eksempel se en HDR-knap. Så kan man bare klikke på den, og så tager man et HDR-billede. Hvis vi går videre til vores kort-app, kan vi også her se et helt anderledes interface. Den store forskel her er bare, at bund- og topmenuerne de er transparente, men det giver god mening, når det er en kort-app vi er inde i. Hvis vi kigger op i højre hjørne, der kan vi se det lille kompas, så man hele tiden ved, hvor man går hen af, og ikke farer vild. Hvis vi klikker på informationsknappen, der får vi igen vores valgmulighed frem som før, men igen med de her hvide, rene linjer med tekst, og ikke før den der forlud, som man tidligere kender. Her er vi i det indre København ved Rigsarkivet, hvor vi kigger lidt på noget flyover, og det virker jo fuldstændig som før. Det ser ikke skide godt ud, når man zoomer alt for tæt på, men sådan er det indtil videre. Ellers så fungerer kortappen stort set som før, uden de store ændringer. Den næste app, vi skal tage et kig på, det er vores vejr-app, der er temmelig sikkert er lavet i samarbejde med Yahoo, da den ligner den, der kom fra dem tidligere på året temmelig meget. Øverst i appen, der finder vi vores by, vi er i nu, hvordan vejret er i øjeblikket, og vores grader. Hvis vi klikker på graderne, så kan man få en prognose for, hvordan vejret kommer til at blive i løbet af dagen, eller hvordan det er chance for at blive. Så har vi vores dag, og højeste og laveste temperatur, en oversigt over, hvordan vejret bliver i løbet af dagen, og sol og solnedgang. Og nederst har vi vores 5-døgns prognose. Hvis vi pincher sammen, kan vi se vores andre destinationer, vi holder øje med. Ligeledes kan vi vælge, om det skal være Celsius eller Fahrenheit. Og hvis vi klikker tilbage på den øverste, der kan man også her fra den første skærm slide fra siden til siden for at se ens andre destinationer, hvis man kan få den til at virke. Jeg prøver lige fra den anden side. Sådan der. Også nede i bunden, der er den lille knap, man kan trykke på for at få sine destinationer. Hver af dem virker, som den ellers har gjort, men er en stor forbedring i forhold til den tidligere. Hvis vi går ind i urappen, kan vi igen se det kendte design, som vi har kigget på tidligere. Ude i siden har vi vores ure. Hvis vi klikker på dem, så får man et digitalt ur frem i stedet for analog. Det er nogen, der kan lide. Så kan man her se, hvor meget man er enten forud eller bagud i tidsforskel. Toppen der har vi en plusknap, vores emne og vores redigereknap. I bunden der har vi verdensure, alarmer, stopure og tidstagning. Hvis vi går ind i alarmer, der kan man også se lidt den interface med en plusknap. Vi har vores alarmer, som vi kan slå til og fra. Der man kan se her, at de der små toggles, de er grønne i stedet for blå. Og når man slår dem til og fra, så er der sådan en lille boble-effekt nærmest.
Jeg ved ikke, om jeg kan fange det. Det er lidt svært at se, hvis man... Prøv at se, så laver den sådan en effekt. Hvis vi går op i redigere, kan man redigere sine forskellige kalenderalarmer. Hvis vi går ind i den ene her. Det er næsten ligesom før, bare anderledes design, hvor man kan vælge tiden. 7:37. Nedenfor der kan man så vælge sine forskellige indstillinger, hvad lyden skal væk til, at man kan vælge at slette alarmen. Hvis vi går videre til stopur, den virker som før. Stop, start, lave runder og nulstil. Og sidst men ikke mindst vores tidstagning, som også virker som før. Det er bare igen designet, der er lavet om. Også noget mere enkelt interface, hvor igen du vælger din tid, hvilken melodi den skal ringe til, når den er færdig, og så start. Der er der en lidt ny funktion ved det, det er når man går ud på hjemskærmen. Der kan man her under uret se timeren, så man ikke skal gå helt ind i sin app hver gang for at se, hvor langt uret er kommet. Det er en meget fin lille ting, som man sparer lidt tid der. Men ellers så fungerer urappen fuldstændig som den plejer. Hvis vi går ind i vores lommeregner, kan vi her se nok det allerfladeste design i iOS 7. Lommeregneren ser jo nogenlunde ud, som den gjorde før, dog med et, som sagt, meget fladt design. Hvis vi knækker på knapperne, så kan man se, at den har sådan en... faktisk når man klikker ned på knapperne, det ser meget sjovt ud. Ellers så fungerer den stort set som før, man kan plus, minus, dividere gange, alt det her skidt. Tag tilbage, hvis man har trykket forkert. Og du kan selvfølgelig også vende lommeregneren for at få alle mulige andre funktioner i den. Men ellers, same. Der er ikke noget stort der, kun designet. Det næste på listen, det er vores indstillinger. Her er der dog til gengæld sket en hel del. Øverst har vi vores emne. Ude i siden har vi nogle helt andre ikoner for vores indstillinger. Også igen bare flat hvide linjer med tekst. Hele vejen ned. Man kan se de forskellige menuer her, som vi kender fra tidligere. Der er ikke lavet noget sådan sønderligt om. Man kan dog se ude i venstre side her, der ikonerne, de matcher dem ude på hjemskærmen. Nye tiltag her, der er Twitter, Facebook, Flickr og Vimeo. Og ellers så har man alle ens egen app, der bare ligger og venter på, at man skal indstille ting. En lidt ny, sjov funktion, det er, hvis vi går ind i generelt tilgængelighed. Der kan man slå det der her en parallakse til, som giver en lidt sjov effekt, når man rykker på skærmen. Så hvis jeg prøver at tage telefonen eller slukker den, så kan man se, hvis jeg tager den op her, at man sådan ligesom kan se bag layoutet, så man kan se, jeg kan kigge på min tekst forsvinder bag græsset. Og hvis man kigger på min hjemskærm her, så nede ved dokken for eksempel, der er den der hvide stribe, den kan man se mere og mere eller mindre og mindre, alt efter hvordan jeg vender telefonen. Og generelt kan man bare se bag ikonerne. Det er en meget sjov lille funktion, men det er ikke andet end eye candy for funktionelt, det er det i hvert fald ikke. Og jeg har også slået det fra som standard, da det er lidt irriterende. Den næste app på vores liste, det er App Store. Der kan vi se på vores menuvalg. Vi har en ønskeliste, vores emne og en kategori. Vi starter med ønskelisten. Der kan man tilføje apps, man har tænkt sig at købe i den nærmeste fremtid. Kategorierne, det er som før en lang liste med alle vores kategorier. Hvis vi prøver at gå ind i populære apps, der kan man se solgte, gratis og mest solgte. Hvis vi prøver at hente en app her, der kan man se nogle nye informationer, og det hele ser lidt anderledes ud. Nu kommer den her ring, og når den appen så er ved at blive downloadet, der bliver den her ring så fyldt ud indvendigt.
Og når den er færdig med det, så kommer der også en lille animation, hvorfra man så kan åbne sin app. Hvis vi går hen i nærheden, der kan man se populære apps i nærheden, så hvis du er i nærheden af en biograf eller et eller andet, så vil den dukke frem på listen. Vores søgefelt, det er det samme som før, ikke noget nyt der. I iOS 7 bliver opdateringer downloadet automatisk, men man har stadigvæk mulighed for at gå ind og se, hvilke apps der er blevet opdateret, og hvilke forbedringer det har medført. Hvis vi går ind i vores telefonapp, kan vi også her se et helt anderledes interface. Vi har fået billeder på vores favoritter. I bunden har vi vores rene hvide linjer med ikoner. Vi har vores plus-knap, så vi kan tilføje til favoritlisten. Vi har vores favoritter og rediger-knappen. Ude i siden kan vi klikke på en informationsknap, hvor vi også kan se et lidt anderledes interface og slide for at komme tilbage. Hvis vi går ind i seneste, kan vi her se en liste med seneste ubesvarede opkald. Vores kontakter, det er fuldstændig som før. Hvis vi går ind i nummerblokken, kan man her se selve ringknappen for eksempel. Den er faktisk transparent, hvis man kigger godt efter. Og hvis man klikker på tallene heroppe, så kan man se, at man kan se sin baggrund igennem, når man klikker på dem. Og til sidst har vi vores telefonsvarer, hvor man kan se den grønne statusbar i toppen og 2 knapper til henholdsvis slutte opkaldet eller vise vores knapper. Og der har vi ligesom før de forskellige knapper, man kan trykke på. Også med et noget anderledes interface og den her tynde skrifttype. Så kan man for eksempel klikke tilbage til nummerbloggen og slutte sit opkald. Hvis vi bevæger os videre ind i vores mail-app, kan vi også her se et helt anderledes interface. Med vores rene hvide linjer i toppen og i bunden. I bunden har vi vores komponer-knap. I toppen har vi en rediger-knap, vores emne og postkasser. Hvis vi klikker på komponer-knappen, kan vi her se det samme interface, som vi sådan altid har haft, bare med de her rene hvide linjer med tynd skrifttype og det nye tastaturlayout. Hvis vi prøver at skrive en e-mail her, der kan vi skrive mailen først. Så kan vi skrive et emne. Og bagefter vores besked. Også kan vi være hurtigt, når jeg klikker på send-knappen, der kan man se igen den her blå linje, der kører i bunden. Ligesom i Safari, når man loader en hjemmeside. Hvis vi går ind på den nye besked, vi lige har modtaget, kan man her se, hvordan det kommer til at se ud. Og i bunden har vi vores rene linje med ikoner. Hvis vi klikker på del-knappen, der kan man også se her de her valgmuligheder, der også er lavet noget om. Så har vi vores postkasse, vi kan flytte beskeden til et arkiv. Der kommer også en lille animation der. Og igen slide til siden for at komme tilbage til vores postkasse og vores oversigt. Noget nyt er, hvis vi klikker på rediger-knappen. Der kan man vælge de forskellige postkasser, man vil have tilføjet ud ved siden af sin indbakke. Så hvis nu jeg vil have ulæste beskeder, og så kan jeg tilføje en af mine personlige. Vi kan tage for eksempel iTunes. Så kan jeg lægge dem op der. Og så har jeg hurtig adgang til lige nøjagtigt de 3 postkasser. Det er en meget smart funktion. Den næste app, vi skal til at kigge på, det er Safari. Der kan man her se den blå linje, der kører, når vi loader en hjemmeside i toppen. I bunden har vi vores menuvalg med de rene hvide linjer, og i toppen vores Unified søgefelt. Hvis vi tager og kigger på bunden og klikker på vores del-knap, der kan man her se i toppen, der har vi AirDrop, så har vi til beskeder, e-mail, Twitter og Facebook, og så har vi vores andre funktioner som udskriv, kopier og få til hjemskærmen osv. Hvis vi klikker på den knap, der i gamle dage var bookmarks, kommer vi nu frem til en favoritliste med alle ens gemte hjemmesider. Vi har vores læseliste og delte henvisninger. Hvis vi klikker tilbage på bookmark-menuen, kommer vi til vores mapper med forskellige hjemmesider. Hvis vi herefter klikker på knappen med vores oversigt, lige prøve at åbne lidt forskellige hjemmesider, som man i øvrigt ikke er begrænset til 8 mere af. Du kan have lige så mange du vil. Så kan vi her se en sådan karusel view af ens hjemmeside, og i bunden der har man
dem der er synket fra sin Mac, hvis man har sådan en i Safari. I nederste venstre hjørne har vi vores private browser. Hvis vi klikker på den, kan man se, at top- og bundmenuen her, de bliver sorte, så der er ikke noget, der bliver registreret på de hjemmesider, man taster personlige oplysninger ind på. Og det er bare at klikke tilbage for at få almindelig browser tilbage med de her rene hvide linjer. For at fjerne en hjemmeside, slader man bare til venstre, hvilket resulterer i, at vores favorit hjemmeside kommer frem, som man så bare kan klikke ind på herfra. Det næste app, vi skal tage og kigge på, det er vores iTunes Store. Når vi kommer ind i den, kan man igen se rene hvide linjer overalt. Vi har i bunden vores forskellige kategorier. Så har vi vores ønskeliste, vores genre, udvalgte og helt lister. Ellers så ser alt ud som det før. Hvis vi går over i film, kan vi se, at vi kommer ind i et mørkt, sådan lidt blåt tema. Ellers ser det ud fuldstændig som før, der er ikke noget nyt. Hvis vi prøver at klikke ind på en film her, der vil vi igen se lidt blå knapper. Hvis vi prøver at afspille en trailer, så kan man se lidt anderledes interface for selve menuerne herinde i videoafspilningen. Igen med det her transparente look. Vores søgefelt, det er fuldstændig som før, der er ikke noget nyt der. Lydbøger, det er også som før med det nye interface. Og så har vi vores forskellige indstillinger og menuvalg. Og ellers så er iTunes Store, som den plejer. Hvis vi starter videre til næste side, kan man her se igen vores mappe med alle vores Apple apps. Hvis vi klikker på den og åbner kalenderen, så kan man her se vores års oversigt. Der er også noget mere stilfuldt og kønt at kigge på. Vi kan gå ind på en måned, så kan vi se vores oversigt for måneden. Bunden og i toppen vores rene hvide linjer. Hvis vi klikker på dagen, så får vi en dagsoversigt frem, hvor man kan se hvilken dag det er. Man kan sjovt nok stadigvæk ikke se hvilken uge vi er i. Jeg ved ikke hvorfor Apple ikke tillader den funktion. Men her der kan vi så se hvad vi er for i dag. Jeg har fri, så det er jo dejligt. Hvis man slider til siden, kan man se sine forskellige dage. Det ser lidt mere sort ud. Hvis vi går videre til vores noter, den er også fuldstændig fjernet fra den her gule notesblok, vi så før. Der har vi bare en ren hvid oversigt over de forskellige med en sort skrift, og vores knap, så vi kan lave en ny. Vi laver en test. I bunden der har vi vores deleknap, som før, hvor vi kan se nogle af de samme funktioner som i Safari og i andre apps. Der har vi en slet-knap og en komponer-knap. Eller redigere, hvis man bare skal skrive mere, og man kan slette noten. Hvis vi går ind i Reminders, den er lavet fuldstændig om. Igen heller ikke noget falsk glæder på den app. Hvis vi laver en ny reminder liste, så kan vi give den en farve. Vi kan skrive indkøb. Og så er det ellers bare at skrive de forskellige ting, man skal have købt ind til køleskabet eller til aftensmad. Og eftersom man så får købt de her forskellige ting, kan man så bare trykke dem af på listen. Man kan selvfølgelig have rigtig mange lister. Hvis vi prøver at klikke ind på den her, så man bare lige markerer dem. Og så er der ingen nye emner. Hvis vi herefter går ind i vores bladkiosk, den er også lavet om, der er ikke noget træ på den mere. Det ser også noget kønnere ud, meget minimalistisk og stilfuldt. Passbook, der har jeg ikke rigtig noget til, heller ikke. Men igen, ren hvid linje. Jeg ved ikke helt, hvordan den ser ud, da jeg ikke har noget inde i den jo. Vores FaceTime, den er til gengæld helt lidt om. Der er noget kønnere ikon, end hvad vi har set fra Apple tidligere. Der har vi igen den her sorte baggrund med den lysblå skrift, som
i iTunes Store, hvor vi var inde under film. Ellers fungerer FaceTime som før. Kompas-appen, den er blevet lavet noget om. Der kan man se her, der skal man lige fuldføre sådan en lille cirkel. Det er ikke så let, hvis man ikke tager telefonen op. Vi drejer den lige et par gange her. Sådan det. Så kan man se, så får man det her kompas frem, der også er fuldstændig minimalistisk. Der er ikke noget glas, træ, ingenting. Hvis vi slider til højre, så kan vi til gengæld se, at der er kommet et kompas ind. Nej, jeg skulle røgle en tomstok-funktion-agtig noget, så man kan se, om tingene de er i watter, og det hele ser lige ud. Det er meget smart. Værdipapir, igen. Meget mørkt, sort design. Men ellers som virker som før. Ikke noget nyt der. Men noget mere gennemskueligt. Vores memoer, der for øvrigt ikke var til stede i beta 1. Det er også et noget mere enkelt design. Med rent faktisk god funktionalitet, der også er brugt til at optage det jeg sidder og snakker her. Så det virker også rigtig godt. Så man trykke på knappen i midten der, så stopper den ikke optagelsen, eller den stopper den, men den pauser som sådan, kan man sige, og så kan man så klikke OK for at gemme sin optagelse. Så har vi klik på den, så kan vi enten slette den, redigere eller dele den. Hvis vi prøver at klikke på delknappen, så kan vi igen airdrop den, eller vi kan sende en besked via beskeder eller e-mail. Hvis vi klikker på redigere, så kan man herinde redigere sin besked, så man kan vælge for eksempel et bestemt udsnit fra beskeden, man vil gemme, eller hvis den skal cuttes eller et eller andet. Og vi kan afspille beskeden. Og selvfølgelig slette den. Hvis vi starter videre til vores næste side, kan man her se vores videoapp. Den ser ud som før. Der er ikke særlig meget nyt der, udover de rene hvide linjer. Hvis vi går ind i vores musikapp, der er til gengæld sket lidt her. Der har vi igen toppen og bunden vores rene hvide linjer. Så har vi vores shuffle-knap. Og ude i siden her, der har vi fået billeder på vores sange, ligesom favoritterne i telefonappen. Og igen ind i vores kunstnere, der har vi vores liste med vores kunstnere selvfølgelig. Og igen store fine billeder, og det samme gør sig gældende i album og i genre. Ellers så fungerer musikappen stort set som før. Hvis vi prøver at vælge en sang her, der kan vi også her se et noget anderledes interface. Hvis vi prøver at klikke på gentage sange for eksempel, der kan man se igen de her rene hvide linjer med vores forskellige indstillinger. Vi kan blande, ikke blande. Så kan vi klikke på knappen øverst, så kan man se alle de forskellige sange i netop det album vi er inde i. Game Center, den er lavet helt om. Der er igen de her bobler, som går igen igennem hele appen. Og igen rene hvide linjer i top og bund. Og man kan se de her bobler. Man kan se, de laver sådan en lille fin animation. Så man kan se ens venner på Game Center. Ens træk i de forskellige spil, man har gang i. Og ellers så er det som før. Vores kontaktapp er den sidste. Og den er også, selve ikonen er selvfølgelig lavet om, men ellers så fungerer appen, som den altid har gjort. Som noget helt nyt i iOS 7, kan man nu direkte fra sin låsskærm tilgå Notification Center. Man slider bare ned, som man plejer, hvorefter alle ens notifikationer vil komme på rad og række ned efter. I toppen har vi ubesvaret, alle og i dag. Hvis vi klikker på i dag, kan man her se datoen. Man kan se sine kalenderbegivenheder og sine værdipapir, og hvad der kommer til at ske i morgen, ens alarm og en begivenhed.
og ellers er det som det plejer. Hvis vi slider op fra bunden, har vi her vores Control Center, der er noget helt nyt. I toppen har vi vores hurtige indstillinger, lysstyrke. Så har vi vores musikcontroller, AirDrop og AirPlay, hvis man har en Apple TV for eksempel. I bunden der har vi så lommelygte. Vi kan gå til vores ur-app, lommeregneren eller vores foto-app. Hvis vi lige prøver at gennemgå det lidt hurtigt, så kan man se, hvis nu man skal ud og køre, så kan man lige slide op, slå wifi fra for at spare strøm, og slå Bluetooth til, hvis man har det i sin bil for eksempel. Så vil vi slukke den igen, hvis man sidder og lige skal regne noget, så er det lige hurtigt slide op, tryk på lommeregneren, og så med lommeregneren. Både Notification Center og Control Center fungerer selvfølgelig også fra ens hjemskærm, fuldstændig som før, og der har vi også den her transparente oversigt, så man kan se faktisk sine ikoner bag det her panel, der kommer op. En af de nye ting i iOS 7 er også her, at man ikke kan slide til venstre for at få Spotlight frem. Der slider man i stedet bare ned på en hjemskærm, og så får man et søgefelt frem. Så hvis vi her prøver at synge på en lille sang, der har vi Only Teardrops, så kommer alle dine søgefelter frem her. En lidt negativ ting, hvis man kan sige sådan, det kan godt være, at det bliver ændret senere hen, det er muligheden for både i Notification Center og i Spotlight. Der kan man ikke længere søge i Safari og på Wikipedia, og man kan heller ikke poste til Facebook for eksempel. I multitasking har vi her et helt andet interface også, hvor vi har de her store previews af de forskellige apps, vi har været inde i sidst. Også hvad vi har lavet i appsene sidst, så de står faktisk og viser det man sidst lavede. For at lukke en app, der slider man bare op med fingeren. Man kan lukke op til 3 apps ad gangen. Og ellers så har man den her fine oversigt over ens kørende apps. Og så man kan klikke tilbage til hjemskærmen. Personligt synes jeg, at iOS 7 er en stor forbedring til, hvad vi har set tidligere fra Apple. Men det er også noget, man skal vende sig til. I starten, når man starter det helt op, der ser det meget anderledes ud. Alt lige fra den nye hjemskærm her til de forskellige knapper, og vi har Notification Center, der også ser helt anderledes ud. Og jamen det hele det er bare nyt og anderledes. Det man især skal vende sig mest til, det er de nye ikoner her. Især Safari's ikoner, det ser bare virkelig ikke særlig godt ud. Ellers kører systemet rigtig godt. Der er mange nye funktioner, som virkelig er en stor forbedring til, hvad der har været tidligere. Og selve Apples telefon iPhone her, den føles sådan lidt nyere. Altså, det er ikke bare mere det samme, det er et helt nyt overlook. Og det var også tiltrængt. Og med tiden, der lærer man faktisk at blive rigtig glad for de her forskellige designændringer, de har lavet, især med de her rene hvide linjer, som jeg har snakket meget om. Nogle af de ting, jeg ikke bryder mig var 7, det er igen ikonerne. Og så i Spotlight for eksempel, der er simpelthen ikke mulighed for at søge på Safari og Wikipedia. Så der skal jeg ind på hjemmesiden først, for jeg kan få dem frem. Og igen med Notification Center for eksempel, der er ikke Safari og Facebook og Twitter knapper der, så der kan man heller ikke poste hurtige beskeder til dem mere. Der skal man også ind i de forskellige apps. Og det synes jeg også er en tilbagegang. Det kan selvfølgelig ændre sig. Det er som sagt en beta det her, så vi må vente og se, hvad der sker. Men ellers et godt system. Det virker rigtig godt. Den fungerer. En af mine favoritting, det er multitasking her. Så man kan se, det er så meget bedre, end hvad vi havde før. Man kan se de her apps, så man kan gå ind i sine forskellige apps. Og så man kan faktisk se, hvad man lavede før. Og læse beskeder og gå ind i lommeregn og forskellige ting. Men nok det, der virkelig betyder noget for mig, og noget, der har irriteret mig grænseløst ved Apple, det er et Control Center. Det fatter jeg simpelthen ikke, vi ikke har fået før. Det giver slet ikke mening, at de ikke har implementeret det noget tidligere. For det er simpelthen så tiltrængt.
For eksempel når jeg skal på arbejde eller fra arbejde, der har jeg Bluetooth i min bil, så jeg kan snakke trådløst og være til mindre fare end nødvendigt. Hvor jeg så for eksempel slår wifi'en fra for at spare strøm, og så slår Bluetooth til for at få den her øgede sikkerhed i bilen. Og det er så super let. Så hvis man for eksempel slukker telefonen her, starter den bare igen, så slider du lige op, slår wifi fra og tænder Bluetooth, og så er det det. Så kan man slukke telefonen igen. Og det var det. Førhen, der skulle jeg, hvis man her, starte telefonen, låse den op, gå ind i indstillinger, gå ind i Bluetooth, og så slå den til. Det er simpelthen for bøvlet. Så det er en meget stor forbedring, at de har fået lagt control center ind her. Også med lysstyrken og musikappene, som sagt hele tiden har været der, men også de forskellige appcenter, de er også rigtig godt. Men alt i alt, stor forbedring. Der er nogle ting, som halter lidt, men det kan selvfølgelig stadigvæk nogle andre, så det er jo som sagt en beta. Men vi må se, hvad tiden bringer. Indtil videre er jeg i hvert fald positivt overrasket.